Hej, det er MJ Nico her, og i dag skal vi bygge noget mere Let's Play. I dag, der ved jeg ikke, hvad vi rigtig skal bygge. Kan I se, at hvis I kan se, så er jeg bygget efter det der. Det hus derovre, og jeg ved ikke rigtig, hvordan man får den til at åbne, men jeg har nu bygget flat screen og kakkelovn og sådan noget. Men jeg har ikke bygget helt efter, for det kunne jeg ikke. Men nok om det. I dag skal vi lave, bygge politistation. Nej, ikke. Jo, måske, hvis vi når det, men vi skal også til at bygge underground. Det har jeg ventet alt for længe på at bygge, men jeg har allerede bygget noget på forskud, så jeg ikke skulle sidde og glo på mig og bygge helt ned. Det kommer jeg måske også til at se i dag, men det var undskylder jeg. Så jeg ikke rigtig. I dag skal vi lige justere indgangen også. Ikke det her, det er faktisk ikke indgangen. Fordi det ved jeg ikke. Jeg har den her oppe, den indgang, den rigtig skal bruge. Den her. Og ja, det har altså taget rigtig lang tid at bygge det her. Undskyld, hvis I kan høre det der hoppe hele tiden. Så undskylder jeg lige prøve at skrue ned for Roblox-lyden. Sådan. Nu skulle I gerne kunne lægge mærke til, undskyld, det var lige min video, der lige buggede lidt, men nu skulle I gerne kunne lægge mærke til, at der ikke er det der poppelyd på. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men det kunne jeg. Hvis I kunne se, så skal vi have huset det her. Jeg skal nok lige overbygge det der, bare sådan, at I kan gå på det. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Lad mig lige se her, så I kan have et større overblik. Finder lige huller derude. Og det er det der. Ja, her er det store problem jo, at der skal passe på se her, der, og så var det vist her, man kunne bygge noget. Og så, nu det her jo lavet sådan der. Så skal man kunne 2 sekunder det der, så det. Ja. Vi kan også aftale at lave den her, og så undskyld, det min far ikke kan høre, tror jeg. Ja, I skal ikke regne med, at han kommer ind. Det tror jeg, jeg kan gøre. Og jeg har også bedt ham om lige at holde sig væk herfra, når jeg lige filmer. Men i hvert fald skal I se det underground her, jeg har bygget. Og jeg håber virkelig, I vil nyde det. Så nu kan jeg prøve at se her. Og er der nogen af jer, der ved, hvordan man sætter sådan en virring, eller sådan virring ting på til sådan en dør? Der var den. Der var sådan der. Nej, det er ikke rigtigt det her. Kan det være rigtigt? Nej, det kan det ikke. Ja, der. Og så kunne jeg tænke, at man kunne lave den her.
kommer det ikke til at se dumt ud. Ej, det er lige meget, jeg bruger den her. Ja. Og der er så det her, nu kan I prøve at tjekke her. Så kan jeg måske som prik over bygge et eller andet her. Men det er vi ikke lige nået til endnu. Så kunne jeg tænke jer... Og jo, det er også jer, der skal bestemme det her. Jeg siger, I må rigtig gerne rate og comment og subscribe. Det er jeg meget glad for. Jeg har da en meget fin trappe ned, synes jeg. Men hvis jeg har nogle forbedringer eller idéer til hvordan det her det skal være, så bliver jeg rigtig glad. Så må I også rigtig gerne sige det. Og jeg tror, her til sidst, vi skal helt sikkert have bygget et eller andet her, så I må rigtig gerne rate, comment, også meget gerne rate og sige, hvis der er nogle fejl, hvis noget med min mikrofon, eller noget med videoen, om jeg synes det er dårligt, eller et eller andet. Og jeg ser frem til at læse dem, og jeg skal nok prøve at forbedre det. Jeg skal nok forbedre det. Det skal jeg nok. Var det ikke det? Okay. Nej, det er forkert det her. Her, så skal der... Der. Nå, men så er jeg nødt til at have et eller andet der. Det er ikke godt, det der. Så det var en lille håb, så det er fængsel. Det er en skammekår. Nå, så skal man bare lige have det her til intet gjort. Og jeg har altså også haft en meget fin baggrund her, eller meget fin trappe og grund her, sådan før. Men så gik jeg ud, og så glemte jeg selvfølgelig at gemme det hele, ikke? Og det her, det er sådan, også en trappe op, det har jeg lavet før. Men ja. Det var vel det. Og de trappe der, nu har jeg ikke bøvlet mere med den. Ja. Så jeg skal bare der. Ja. Yes. Skal vi se, og nu håber jeg virkelig ikke, at jeg har klaret ud det hele. Skal man se her. Bam. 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 Ja, det er fint. Faktisk, det er rigtig fint.
Men som sagt, kan man det? Eller? Ja. Nu synes jeg, det skræmt på. Sådan. Nå, men se til dem her, dem vil jeg meget gerne have til at du og sådan noget. Og det har servering og det hele. Hvordan gør man det? Er det ikke, gælder det kun for hvis der kommer en anden ind eller sådan noget? Det må jeg meget gerne komme ind, fordi det vil jeg rigtig gerne have at vide. Og det her, det er det hemmelige laboratorium. Der er en seng og ur og en bottom. Så kontrol på det. Og jeg ved ikke rigtig, hvad det der er, men det ligner en bord, så jeg brugte det bare. Herinde er det et lille hus. Spejl, vask, toilet og badekar. Ja. Yeah. Nå, men i dag ved jeg, eller hvad, nu tror jeg, hvis jeg skal til at runde af. Det har været dejligt at lave en video for jer, og jeg håber, rate, comment, subscribe, og jeg bliver rigtig glad, hvis I ligesom kommenterer mig, hvis jeg lavede noget forkert, eller synes jeg noget bedre, eller mikrofonen var dårlig, eller et eller andet, ikke? Så vil jeg blive meget, meget glad. Fordi jeg har brug for at forbedre min video 100%, for ligesom at kunne altså gøre dem bedre, ikke? Og det ved jeg ved i YouTube, I er sådan, I vil gerne have noget ordentligt at kigge på, ikke sådan noget amatør shit, som I sikkert synes, jeg laver. Og ved du hvad, det gav jeg ret i, for det er min første video, det her. Ja, det er det faktisk ikke. Jeg har lavet nogle, hvis I gider at søge på Mester Stovstrup, så finder I din andre video, der hvor jeg har lavet min gamle account. Jeg ved ikke, om de stadigvæk er der, for jeg har det lige til den account. Men så tror jeg skal til at runde af. Det har været dejligt at lave en video for jer, og jeg håber, I har nydt den, og jeg er også glad for, at jeg må tage nogle minutter, og jeg er også glad for, at jeg må tage 30 minutter af jeres liv, og ja, hej.